Nå, nu man har taget den af bilen her. Det første man lige gør, det er at fjerne den her bold. Sidder op foran og låser armen. Det næste er, at man får taget de her støtteben. Alle 4 skal helt ud. Og hvordan ser vi så, at de er helt ude? Hvis du løfter dem her, palen, lad den gå tilbage, hiver ud i støttebenet. Når den så kan komme ned igen, så er benet helt ude. Og de skal være helt ude. Når alle 4 ben er helt ude, så handler det om at få den i vatter. Der sidder et lille vatterpas her. Man kan se, om den er i vatter, når man sætter den op. Udover det, så skal hjulene være fri for jorden. De skal altså være hævet højere op, sådan så de ikke rører ved jorden. Så virker liften ikke. Når nu alt det er gjort, så har man først og fremmest selvfølgelig selerne i rygsækken, der skal på. Vi har manualen, sikkerhedsmanualen, der ligger her. Den ligger her i med batterierne hernede i. Det er altså en rigtig god idé, og jeg forventer, at man sætter sig ind i liftens bro, så der ikke sker nogen skader. Nu når vi er her, batterier. Hold lige øje med hydraulikvasken. Sådan. Så er vi klar. Sætter vi strøm på. Det gør vi her. Det skal stå lodret. Strøm på. Den her nøgle, den bestemmer til højre. Så styrer vi nedefra til venstre. Så styrer vi op fra kogen af. Så den vil nok normalt bare stå her. Udover det, så ligger der et lille omformerstik til træneren. Hvis nu man har det gamle, så kan man putte den her på. Så nu sætter jeg den i kurv med strøm på. Når man så er kommet op i kurven, så er der den her, der skal slås ned, så man ikke kan falde ud igennem hullet. De første, det her det er en hastigheds, den kommer lidt an på, hvordan den står dernede, men det er hurtigt og langsomt, alt efter hvordan den står på den anden boks. De første 1,5 til 2 meter, 1,5 måske, eller 1 meter, der skal den stå i hurtigt, og så kan du slå over i langsomt. Det er sådan der. Den er meget ubehagelig at bruge i hurtigt. Hurtigt bliver stort set kun brugt til at køre ned med. Ellers så gynger det hele. Du har selvfølgelig den ene bum op og ned. Den anden bum op og ned. Og så kan du dreje hele liften herover fra side til side. Det vil sige, at den drejer altså ikke hele vejen rundt. Den drejer en halv omgang til hver side, indtil den møder de her stop. Klik, klik. Sådan. Skulle du være styr på det. Når du sætter strøm til her, så får du strøm med op i kurven. Så får du den op der, så du har 230 volt op i kurven. Og derudover så går liften altså i gang med at lade. Hernede kan du se, der ligger en lader hernede bagved. Når den blinker, så er det fordi den lader. Det er en god idé at sætte den til at lade liften, hvis man ved, man skal bruge den i lang tid. Yes, det var egentlig det. Pas nu på den.